Hej, jeg hedder Babette, og jeg er lige fyldt 8 år, og jeg kan lide at danse og synge og skøjte og gymnastik. Bare lidt, Tanja. Okay, lidt. Ja, nu er det bare for dig. Skal vi køre? Har du startet? Ja, nu kører vi. Så skal du huske at synge. Det er dommeren, der sidder der. Husk det. Du må lige spil. Spil til dommeren. Nu skal vi være stille nu. Det der. Du så fandt du det ned.